De kan stå tiden og rekorden. Der er fart på. Ja, forbi Kolonihavn. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med. Forbi Kolonihavn. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Okay, I har den, Frank. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja, godt klar. Forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi Kolonihavn. Der må det lige. Nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer I over med den? Ja, tak. Øj, nej. I må jeg allerede her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned, hurtigt over. Det kan være hurtigt tid der måske. Forbi Kolonihaven mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de falder.